man kan se. Og husk, det er meget vigtigt, en vinkelsliber, det er en tohåndsmaskine. Altid brug sikkerhedshåndtag, det andet det er simpelthen for farligt. Den er nok lun. Nej, vinkelsliveren er i stykker, den sidder stadig fast. Sådan. Og bum, så kører vi. Ej, der mangler noget. Jamen, det er lige meget. Det var det der ventilationshul, vi snakkede om. Men den her, den skal jo fandme knalde med os meget længere ind, jo. Og sådan der. Den er med vilje lavet lidt for lang. Ja, vi er der ikke helt endnu. Vi kommer igen til. Vi er der ikke helt endnu.